I dag er den 8. september, og vi fejrer Niels' fødselsdag. Han har fødselsdag i tirsdags den 6. september. Og så Frans og Kim, de er ude og interviewe håndboldspilleren Susan Thorsgaard fra HC Odense. Og Linda redigerer i et interview med håndboldspilleren Kasper Søndergaard fra Skjern. Og i morgen er der demonstration fra kl. 15 til 17 på Gråbrødre Plads her i Odense. Ha' en god dag.